det. Nej. Det var en travler. I has one. I has nothing. Skænken, hurtigt. Ja. Eller hvad? Jo, det skal det kraftigt med, ellers er det fedt. Fuck, der er mange, der er længere bagved os. Ja, det er der godt nok. Der er nogen langt væk. Jeg skynder mig lige hurtigt at loot eller andet. Jeg er der nu. Jeg har en fucking bil. Lækkert. Fedt. Anders, jeg tror ikke, du er alene derovre. Jo, jo. Jeg er ret sikker på, at jeg så nogen lande derovre. Nej, det er der ikke. Jeg skal lige smage min revolver. Ja, slå det bare. Hov, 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 stop, man. Kør så. Hey, taxi! Jeg stiller mig bag den her sten ude på marken. Skinkeløn. Okay. Sikkerhed for dig. Nå. Det er dig, jeg kommer kørende der. Ja, jeg kommer ud nu. Er der ikke noget med at sætte den i bakke her? Nej. Ham der kører ikke nogen bagved. Hvor skal vi hen? Jeg nåede lige at hoppe. Også hok. Nordpå. Der gik Gorgopol, eller hvad? Ja, Gorgopol, Gorgopol, Gorgopol! Gorgopol! Det er nogle gange en fordel at køre der, hvor... Jihar det, ven! Jihar! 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 Okay. Au! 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 Hvad laver du? Okay. Jeg skal ikke slå mig! Du var et sejl. Jeg blev så begejstret. Jeg er sorry. Jeg troede ikke... Jeg skal sidde på hårdt. Nej, jeg kraftedeme aldrig. Der har jeg set det med. Jeg lavede lige at se, at du svingede flæen. Er det mig? Jeg skal ikke... Det har jeg gemt. Fire kokker til gongepolen. Seriøst, prøv lige at forestille jer. Jeg sidder på fortræet, og sidder han ved siden af, og så tager han bare en næs, og så fyrer det lort. Ej, for helvede! Au! Nu kører jeg. Oh my god. Nu stopper I. Det tog jeg 26 sekunder at slå mig ihjel igen. Nå, vent, du skal også køre! Jeg kan... Wow! Nej, ikke igen! Bare for det mig! For helvede!